jeg er måske nok det, man kalder et retrobarn. 70'erne, 80'erne er vi rigtig glade for her på husstanden. Nogle kalder det gammel lort, men vi synes jo, det er fuldkommen fantastisk. Så der er et eller andet der. Jeg kan godt lide det, at tingene stadigvæk fungerer efter så mange år, kontra som i dag, hvor du køber. Og ja, hvis du er heldig, så holder det, du har købt i 2 år, og så kan du køle det ud og købe noget nyt. Men jeg husker lige så tydeligt den første gang, jeg satte mig ind i det her stykke automobil uden tag på, hvor jeg bare tænkte, wow, mand, hvor er det fedt. Lydende, duften fra markerne, når du kører, det skal prøves. Det er fuldkommen fantastisk.